Hey! Nej. Forbyd alle bilerne. Hvis man vil noget, så er der kun én måde. Hop på cyklen. Jeg går selv i 2G, og jeg synes, det er mega fedt. Og selvfølgelig er det hårdt en gang imellem, men sådan er det jo. Og jeg havde måske bare regnet med, at han var kommet ind og være første gear sammen med mig. Altså, det kunne have været mega fedt. Mads, kan du skrive den der pressemeddelelse til i morgen? Ja, ja. Skal jeg PowerPoint klar? Ja. Jeg tror godt, du kan nå at fange dem, inden de holder kørende. Jeg kan for helvede ikke nå det hele. I bliver ved med at presse citronen. News, der er fucking ikke mere juice. Jeg kan ikke sove om natten. Jeg bliver ved med at være her til klokken 10 flere dage om ugen. Mine venner, dem ved jeg ikke, hvor de er. Jeg kan kun se på stories, at de har det fucking sjovt. Jeg bliver bare ved med at være på det her fucking kontor. Og jeg slår stadigvæk ikke til her. Mads, jeg skal nå i mål med det her i weekenden. Har du tid til at hjælpe mig nu? Ja, det kan jeg godt. Det er helt okay. Så er der hamburg. Hvad skal jeg med den der? Du skrev hamburg. Hej. Bruger du indkøbslisten fra Rema 1000, så er der fotos af alle varer. Så ved du præcis, hvad du skal komme hjem med. Mysli bar. Leder du efter tilbud på Mysli Bar Yoghurt? Ja, tak. I Rema 1000 af dem kan du se hele ugens avis. Og når dine favoritter er på tilbud, så skal vi nok sige til. Jeg tømmer lige postkassen. Undskyld. Det er bare fordi ugens avis, den ligger ikke kun i postkassen. Den findes også i appen fra Rema 1000. Så er der is. Ja tak. Du hælder bare. Prøv lige at høre her. Hvis nu I bare bruger indkøbslisten fra Rema 1000, så kan I bare dele med hinanden, så undgår I isforståelser.